Når man ønsker at søge udlandsstipendium til en helt videregående uddannelse i udlandet på kandidat- eller masterniveau, så skal man kunne dokumentere den studieafgift, som det udenlandske studiested de opkræver. I den forbindelse er det rigtig vigtigt at være opmærksom på, at der gælder nogle helt specifikke krav til, hvad sådan en dokumentation den skal indeholde. Og derfor har vi simpelthen lavet en lille lavpraktisk guide her i præcis hvad dokumentationen den skal indeholde, og hvad man skal huske at være ekstra opmærksom på. Som udgangspunkt i en dokumentation fra den virkelige verden her, vil jeg gennemgå den helt slavisk fra top. Vi kan starte med at se på, om den studerende på den her dokumentation har fået skrevet sit fulde navn. Og det ser vi her. Eller det vil sige rettere sagt, så står det inde under den sorte streg her, men vi har streget over hensyn til den studerende. Så tjek til den. Derudover så skal uddannelsesstedets navn fremgå, og det gør det også helt tydeligt oppe i hjørnet her, hvor der står University of Aberdeen. Så det må også blive et tjek til den. Tredje punkt er studieretning, som også skal fremgå af dokumentationen, og det skal være den officielle betegnelse på originalsproget. Det er et punkt, som desværre ofte mangler på den her type dokumentation, så vær opmærksom på, at det også står der. Det fremgår her af den her rubrik, hvor der står Master of Business Administration, så den er altså også god nok i det her tilfælde. Dernæst så skal studieafgiftens beløb fremgå, hvilket den her dokumentation faktisk gør 2 gange, både her og her, hvor vi kan se, at det koster lige over 5.000 britiske pund for et semester. Og i den forbindelse er det rigtig vigtigt at være opmærksom på, at det skal uddifferentieres, eller stå helt præcist, hvad det er for en type studieafgift. Om det er tuition fee, eller hvad det er. Vi dækker også nogle andre studieafgifter end tuition fee. Det fremgår af vores hjemmeside, hvor jeg kan anbefale, at man kigger ind. Men der er det altså vigtigt, at det uddifferentieres, hvad der er hvad. Ellers så vil man få et afslag. Derover så skal datoen for, hvornår man skal betale beløbet, også fremgå. Og det gør det også helt tydeligt af den her dokumentation. Under nede i hjørnet står, at fakturen skal betales inden for 30 dage, og vi kan øge til, at den er udstedt den 19. maj. Så 30 dage fra den dato. Det er rigtig fint. Havde der været tale om en studerende, som havde indsendt en kvittering i stedet for en faktura, så skal det blot fremgå, hvornår man har betalt beløbet. Derudover så skal den tidsperiode, som er studieafgiften, den dækker også fremgå af dokumentationen her. Og der kan man simpelthen se helt tydeligt her, der står date from og date to. Og vi kan altså se, at den studerende her søger om at få dækket tuition fee for perioden 1. februar til 30. september. Og det er rigtig fint med en konkret datoangivelse. Der må altså være tale om et semester her. Det havde også været okay, hvis den studerende blot havde angivet, at eller studiestedet havde angivet, at det var et semester, den dækkede, eller et år. Det behøver ikke være med konkret datoangivelse. Man skal jo være opmærksom på, at vi højst skal udbetale 2 gange om året for 30 ECTS point hver. Det kan man også læse mere om på vores hjemmeside. Sidst skal man på fakturaen have den stemplet og underskrevet af uddannelsesstedet. Og det er også en ting, der er rigtig vigtigt at være opmærksom på. Vi kan godt godtage, at den udelukkende er underskrevet dokumentationen, men i så fald skal det være på originalt brevpapir, som det er her. Altså det fremgår tydeligt. Det må ikke være i en mail, for eksempel, at det er modtaget. Så alt i alt, så lad det til, at den her dokumentation, den er god nok.